Og velkommen til en liderlig episode af CS. Tror jeg. Er det ikke det hedder? Jo. Nej, godt. Hvordan gik det, Andreas? Det gik fint. Ah! Faldt du ned? Faldt du ned? Ja. Nej, jeg kunne høre, at du lavede. Okay. Jeg tilbækkede dig. Du fik en røv i numse. Nej, en numse i munden, tror jeg. Hvor er du henne? Jeg ved det! Ej, jeg vil platte! Pis. Nu nakker jeg dig, ikke? Prøv med lige det AVP her. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Gå væk. Jeg kommer det samme sted igen. Er du helt sikker på det? Ja. Jeg vidste! Man må ikke snyde eller lyve. Nej! Jeg redder dig! Hvor er du henne? Hvor er du henne? Ah, du kan ikke kramme! Pis. Det var meningen, jeg skulle have ramt den der. Nej. Ah! Ah! Jeg skal bare væk. Jeg vil plante. Jeg vil plante. Yeah. Nej. Nej! Yeah. Du ramte både glasset og mig. Hvordan kan du det? Hack. Nå, jeg er AVP. Hack. Nej. Nej! Jeg skulle lige... Jeg ramte ikke engang. Ah! Jeg var tæt på det. Nej, jeg skulle have dræbt dig flere gange end en her, ikke? Det er når vi dør, så mister vi en i score. Nå ja. Au! Fuck, jeg skal... Au! Jeg blev bare ved med at sigte samme sted. Nu dør du. Nej, hvorfor kan jeg ikke købe det våben? Det er ikke nogen penge. Må man ikke? Nej, jeg har nok penge, ellers vil... Jeg har nok penge. Jeg må købe den sniper. Hvor var du? Hvorfor sprang jeg i luften? Det var fordi du kastede en granat. Nej, det gjorde jeg ikke. Lol. Hacks. Du bruger hack. What the... No. Nej, nej! Okay. Det kan godt regne ud det der. Hvad? Så kan det lige passe, jeg falder ned. Du når det ikke, du når det ikke. Hvorfor kan jeg ikke kigge? Nej, jeg har brændte min knap til noget andet. Ja, ja! Fuck, det glemte jeg lige. Så
2 sekunder. Ja! 2 sekunder. Big baby til 130 på 30 skade. Ej, man. Vent lige meget. Au. Du skal ikke lige skyde mig. Nej. I can smell you. It smells like butterfly. Du er sikkert lige bag mig. Oh my god. Jeg glemte at skade så meget, når man tager en bagfra. Okay, knife fight, er du klar? Jamen jeg skal lige Skal jeg lige I can smell you. Kilo. Nej. Nej, det skal ikke have fart på. Skal ikke have fart på. Ikke skyde mig. Hallo? Hej hej. Ja! Nej. Nej, fight igen. Okay. Malou, hold kæft! Malou! Hun blev selv. For altid. Hej. Nej, jeg ramte ikke. Hallo? Yes, jeg er klar. Hej. Altså, Jeg ramte dig! okay. Nej! Jeg faldt ned. Jeg fik dit våben, Magnus. Altså med sådan knife. Ja, det er nice. Vi kan også godt gøre det ovenpå. Ah, fuck, der er en, der ringer. Nå, det er fint. Jeg skal nok lade være med. Ah! Er du blændet eller sådan noget? Okay. Jeg ved godt, du er ovenover mig. Væk! Hvor fanden er du henne? Altså, jeg nåede at løbe lidt, før der var nogen, der ringede. Og du kan jo tænke dig til, hvor jeg er henne. Bibi, bomb has been planted. Jamen, du skal ikke plante bomben, Magnus. Nej, ikke igen! Jeg klemmer hele tiden det der hul. Der er sådan et hul derinde. Men kan du huske, hvor knappen sidder henne? Nej, fordi jeg bindede. Hvad? Okay. Nu må du gå. Og jeg lægger. Nu er det bare normalt. Normal fight. Fuck, jeg troede stadig det var en knife fight, så jeg har ikke nogen ordentlig våben, jeg har kun en Glock. Okay. Jeg er inde i det der rum. Jeg er henne i det andet rum, hvor man kan noget. Du skal jo ikke plante dit spade. Er du sikker på, at jeg er der? Jeg har lortet våben. Jeg kan se dig! Ej, det var tæt på. Det er det, der plejer at ske for mig. Au. Du kan ikke noget. Du kan ikke noget. Jeg skal bare væk. Nej, du diffuser! Nej, what the fuck, jeg kan stadig ikke diffuse. Ja, bliv der! Bliv stående! Bliv stående! Nå, jeg kan nemt at gemme. Den her gang køber jeg plukker fucking mange skud i huller i dig den her gang, ikke? Ja, jeg kan se. Og det var mange penge jeg brugte på det der ene våben. Ja. Okay, jeg bruger... Ja, P90. PSZ. P90. Peter Check. Peter Sutten. Peter Akker. Peter Nøje. You can't do anything, you can't. Kan jeg plante den hernede? Nej, jeg kan ikke plante den der.
Hvor var du henne? Når du var inde i den. Ja. I'm coming. Du ved ikke, hvor jeg er. Nej. Nå, jeg troede du kiggede på mappet, for jeg har lige skudt et skud. Prøv. Hvad? Prøv at skyde igen. Okay. Ja, det var lidt tæt på, okay? Jeg kan se dig. Jeg kan se dine ben. Hvor fanden er du her? Nå, der! Ej. Jeg er væk. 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 Jeg prøver at skyde mig igennem buret. Igennem bordet? Hvor er du henne? Det gør du ikke. Det gør du ikke. Det gør du ikke. Hvorfor? Hvorfor kan jeg ikke skyde dig? Det er nu. Ja, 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 ja. Ja, jeg nåede det. Du gjorde... Nej, du gjorde ikke. Jo, jeg kan. Jeg vandt. Nej, Det stod der på min skærm. nej. Hopsa, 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 lille kanine her i påskeferien. Øj. Boing, boing, hendes rykker op og nu. Som en fjeder. Boing, boing. Nej. Ej. Jeg nåede det. Nej, nej, jeg nåede det ikke. Jeg kom til at stoppe med at klikke. Nu er du død, hva'? Ja, Du dør med det samme. Ah, hvor er den? Så var Hvad? Jamen, jeg kiggede rundt, da du kom frem. Jamen, du stod næsten og kiggede på mig. Gør det? Ja. Det vidste jeg da godt. Lalalala. Det der skud så du ikke. Nej. Oj, du var tæt på at dø. Nej, jeg havde 58 HP. Ja, så ramte jeg dig kun en gang. Men helt seriøst, du skal have Go. Det er et fucking godt spil. Det eneste, der faktisk er nederen ved det, ikke? Det er, at når du spiller competitive, som er sådan noget ranked play, ikke? Så kan du ikke... så når du har vundet 2, så skal du vente i 21 timer, før du kan spille igen. Før du kan spille competitive igen. Men det er indtil du har vundet de første 10, og så får du et rank. Når du har fået et rank, så kan du spille det lige så meget du vil. Det er det eneste, jeg synes er dårligt ved det. Røg du ned? Hvad? Jeg så dig på buret. Røg du ned? Måske. Du er ikke overleve. En svag pisse som dig. Så der der. Væk! Hvorfor lukker den dør så ikke, sådan? Hvorfor sagde jeg det? Hvor er du hen? Hvor er du hen? Jeg ved ikke. Du venter bare, ikke? Til at tiden er løbet ud, ikke? Nej. Hvor du gør. Jo, det er alligevel mig, der vinder. Hvor er du henne? Vi er ved at skal runde af. Ja. Og efter den her, så er det sgu ved at sige farvel. Jamen. Hvor fanden er du? Hvor fanden er du? Instant.
Jeg tror godt, jeg ved, hvor du er henne. Nej, der var du ikke. Jeg er ikke tæt på bomben. Eller, Nej, du er ikke tæt på bomben, for den har jeg. så er jeg tæt på bomben. Nej! Nej! Pis. Hvad for en knap ændrede du det til? Hvad? Hvad for en knap ændrede du det til? E. Men vi skal runde af, så det har været sjovt at spille. Ja, men nu må vi. Jeg skal vente på. Hvad er det? Hvor? Ja. Hvor er du henne? Jeg kunne spørge dig om det samme. Nej! Det er når man får headshot, så springer man i luften. Nice. Men vi skal i hvert fald runde af. Det har været hyggeligt, men farvel.